Sidder du og mangler billige og sikre FIFA Coins? Ja! Så tjek fifacoinsalg.dk ud og brug rabatkoden QUACK for at få 5% rabat. Hej alle sammen, og velkommen til Premier League's Gyser episode... Hej alle sammen, og velkommen til Premier League's Gyser episode 14. I den her episode er det Liverpool og Arsenal, som skal spille, og vi starter ud med Liverpool. Fuck jer. Hej alle sammen, og velkommen til Premier League's Gyser episode 14. Vi starter ud med at skal spille med Liverpool her, og Arsenal skal spille næste, og Liverpool skal spille en divisionskamp for at få det lidt sværere. Så ja, inden vi lige starter, kan vi lige se på stillingen. Chelsea fører stadig med 18 point, Manchester City, som også har spillet en ekstra, har 10 point, Arsenal 10 og Liverpool med 7. Se om de kan vinde den her for at komme op på 10 point sammen med Manchester City og Arsenal. Så topscorelisten, Bentner fører stadig, og Torres er kommet tæt på med 9 mål, og Coutinho, De Bruyne og Sterling lige efter. Assistlisten, Walcott og Fernandinho har begge to 5 assist, og så Dembélé bare med 4, Moses med 3 og Sterling med 3. Lad os da komme i gang. Kan jeg vide, hvad han har for et hold? Jeg gætter på et Brasil. Nå. Der, Moses. Er det? Jo, det er Moses. Og den bliver... Gerrard. Sterling. Moses. Rammer ikke engang mål. Godt, Nicolai. Lidt problemer her på hjørnespark. Få den væk. Hvad sagde jeg? Kom nu ind med den. Nej. Den her hælder vi jo aldrig ind. Sturridge. Sådan. Sturridge. Uh-oh, retard alert. Ikke for hård mod ham. Ej, han er også elendig. Han er pissering. Han blev fuldstændig rundbarberet. Det er jo fantastisk spillet. Sturridge, hvor er det ærgerligt. Den bold der, den ligger godt. Sturridge. Oh. Oh. Hvordan kan han brænde den der? Glenn Johnson, han er jo helt fenomenal i den her kamp. Det er altså godt at Glenn Johnson lige der, han har rustet. Så skal det der fucking lort. Og skal den kraft dem ind. Hvordan? Så er det Akker, der har løbet. Akker. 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 Med højre skøjten. Lige på målmanden. Stolpe, kom nu op. Kom nu op, din... Hvad fanden laver han? Den aflevering ligger perfekt. Og den er mål, er mål, er mål. Ja, så er det Arsenal's tur, der skal spille, og vi har fået en opgradering lige der. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Det var Aaron Ramsey, der var der før, og nu har vi så fået en opgradering til Santi Cazorla. Så ja, og de skal have en single match. The Beast. Hoho! Hvad er lige sket for ham der? Santi Cazorla! Hvordan kan han brænde den der? Kom så. Bentner, hvor er du, Bentner? Bentner. 5 minutter spillet, og han gør det igen. Han er sindssyg, Bentner. Ej. Hvad sker der? Jo, hvordan kan det ske? Sådan sløvt skud! Ej, hvad laver... What? Det var godt nok heldigt. Sådan, så løber du, Podolski. Så er der løbet. Så er du løbet. Han er ikke offside. Bentner ligger derinde. Han er der. Så er det der. Super, super, super kill. Så er der en 2-2. Bentner to mål i den her kamp. Han er frygtelig gydende. Cazorla. Åh, han kan simpelthen ikke score. Jeg ved ikke hvorfor. Han kan bare ikke score. Og tager rouletten. Nå. Iskoldet. Lol. Fuck, et klamt mål. Men Arsenal foran. Hvorfor sparker jeg ikke der? Jeg var nok klog nok, for jeg tror det var en Koscielny eller sådan noget. Hvordan kan han hætte den der ind?
Bentner gør det sit tredje mål i den her kamp, 84 minutter. Er den færdig? Sådan der. Arsenal vinder. Tak fordi I så med i den her episode. Vi slutter lige med at kigge på stillingen. Chelsea fører stadigvæk med 18 point. Arsenal er kommet op på 13 point. Manchester City har 10 point. Og Liverpool er sidst med 7 point. Topscore-listen, der er Bentner kommet op på 14 mål. Det er helt vildt. Torres med 9, Coutinho med 7, De Bruyne med 5 og Sterling med 4. Og sidst listen, der er Walcott kom 1, har fået 1 assist mere. Han er oppe på 6 nu, og Fernandinho på 5, dem er bare 4, og Moses og Sterling med 3. Vi siger 100 likes for en ny episode af Premier League's Gyser. Så ja, vi ses!